Hej og velkommen til Mega Mix. Ja, Ja, okay, ikke mere af det prat. vi vil jo lave en episode 2. Ja, så jeg har faktisk ikke andet at sige. Hvem hader mere en pædagog andet end Ivan og Emil? Hej. Hej og velkommen. I dag er det mig, Ivan. Nej, Emil, undskyld. Og det er Ivan. Og nu er det simpelthen bare blevet brevkastetid. Ja. Og man kunne også godt have tænkt nogle tegninger ind. Men her kommer der en. Der står: Kære Ivan og Emil. Der var en, der har sluppet med et træsværd, så nu har jeg et kæmpe ar i panden. Men han sagde det ikke var ham. Hvem skal jeg sige noget til? Og han har sendt den her. Hvad synes du, Ivan? Hvad synes du, han skal gøre? Jeg synes i hvert fald, han skal gå hen til sin mor og sige, ej, hvor er du dum. Okay. Så er der også en, der skriver her. Hej Ivan og Emil. Jeg er løbet tør for penge, men jeg vil rigtig gerne til en fest i aften. Men min mor og far må ikke vide det. Hvad skal jeg gøre? Og hun har sendt et billede af den her 1000 kroner. Hvis du nu svarer, hun skal sige til sin mor og far, Okay. og sige, at det er rigtig dumme. Altså, det er bare det samme som hende den anden. Ja, videre. Og her. Hej, Ivan og Emil. Jeg er blevet fældet rigtig hårdt og har faktisk brækket benet. Men ham, jeg gjorde det, har ikke sagt undskyld endnu. Men jeg er bange for at sige, hey, du har ikke sagt undskyld. Og så barnet bliver mega sur på mig. Hvad skal jeg gøre? Jeg har sendt en tegning ind her. Jeg synes, du skal sige til din mor og far, og så skælde dem ud og blive rigtig sur på dem. Sådan, du ved nok. Ja. Det var så Ivan og Emils brevkasse. Hej hej. Gammel slået på bænken. Kaka. Han havde ikke noget tid, han sagde kaka. Han havde ikke tid, fordi kaka. Sad på bænken hele tiden og kaka. Skiftede hold, fordi det var på tid at ikke mere at være den, som han er, for jeg spiller fodbold. Mega! Jeg er så glad i dag. Jeg har slagt min gris, jeg er så glad i dag. Jeg har slagt en gris, jeg er så glad i dag. Jeg har 2 flasker mælk. Ja. Hør her. Din mor vil have noget mælk, ikke også? Jo. Fanden lort. Hammer, mand. Hej. Ja. Det er mig og farfar jo. Farfar er herhenne. Ja, og nu er vi på et piratskib. Max filme i 1 minut. Ja. Okay. Så har jeg købt mig en cigar. Lexi. Sorry, folkens. Hallo der, farfar. Jeg må være fred. Jeg får et steak. Jeg bliver sgu lige så. Ja, okay. Ja, folkens. Det er jo vist det. Jeg kan sige vel, farfar. Velkommen til Breaking News på megamix.dk. Yeah! Nu skal vi starte med
Helle Thorning-Schmidt, og så kommer noget med hoppebolde, og noget med sporten, og noget med nogen, der ryger. Men nu snakker vi om Helle Thorning-Schmidt. For mindre end en time siden gik hun totalt amok. Men lige nu, der ligger hun på Odense sygehus og prøver at få sin hjerne til at køre af, fordi der var en, der sagde, rører du sprit til hende. Du skal bare ikke kalde mig for det der. Jeg kan ikke lide det, så du holder bare kæft. Du gør. Så, ja. Ja, meget uforuroligt, men hun ligger, og hjerneskaderne er ikke så voldsomme, som de ser ud til. Nå, nu skal vi have noget om de her hoppebolde. Man kan sagtens tro, at de her de er lavet for fabrikker, men det kan også sagtens være, at det er din nabos garagemand, der har lavet dem. Prøv at sætte sig med. Hey! Hvad er du gang i? Jeg sidder og laver hoppebolde. Hvem sælger du det til? Alle mulige. Nå, okay. Ah! Velkommen tilbage. Ja, sådan kan det vel gå. Men det er der vel ikke nogen, der kigger ved. Nej. Nå, nu skal vi til noget med dem, der ryger. Alkoholikere hedder det. Har jeg lige fundet ud af. Så det her, det skete for en dag. Og vi får faktisk ham med i studiet bagefter, hvor han faktisk har tabt sig. Okay? Ja. Hej, velkommen i dag er ude og finde en alkoholiker og stille ham nogle spørgsmål. Nå. Jeg skal bare lige finde ham først. Der! Hvad fanden? Hvem fanden er du? Må jeg godt stille dig et par spørgsmål? Jeg har sgu da rukket. Må jeg godt stille dig, hvornår begyndte du at drikke en hel masse? Da jeg var 17. Og hvor gammel er du nu? 900. Morten, det er det jo ikke. Du er faktisk kun 21. Ja, men det var så det. Ja. Farvel. Hej hej. Ja, vi har ham faktisk med i studiet, og han er faktisk lige her. Hej. Ja, og han er holdt op med at ryge. For det kan man se ved den tynde mave, ikke også? Nej. Se her. Nå, Mm. men du holdt op med at drikke, ikke også? Nej, hvor sand. Det er jeg ikke, altså. Okay. Woo. Og nu er det videre til sporten, hvor at Kjeld Christensen scorede det afgørende mål for, at Esbjerg skulle holde sig oppe i Superligaen. Bam, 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 bam. Jeg scorede mål. Nu skal vi hen til min kollega Sebastian, der står klar med vejret. Velkommen til vejret. Det er Sebastian Sarlak her. Og mandag kan I se, der har vi overskyet hele dagen. Tirsdag, regn, torden om aftenen. Onsdag, sol hele dagen. Det bliver en dejlig dag. Tirsdag, blæst hele dagen. Der bliver meget vind og koldt. Fredag, torden, regn. Lørdag, blæst, regn, torden. Søndag, sol hele dagen. Det var vejret. Ja, og vi skal så til hoppebold nu. Og ja, det kan egentlig godt være. Undskyld. Jeg kom til at tage mikrofonen. Og nu er det så blevet tid til sporten. En bil! Hvad? Au! Og
Og vi har ham faktisk med i studiet i dag. Så Det var slut for Megamix. punktum. DK. Og det sidste, det var bagom Megamix. Ja. Og ja, han styrer ikke livet mere. Nej. Ja. Hej hej. Hej.